Paradise Hotel, sæson 22, afsnit nummer 11. This is the next episode. Are you ready? Vi jumper seriøst direkte ind fra roseceremonien, som der var i sidste afsnit, hvor vi så ser, hvem Maja hun skulle vælge. Og for at hun skulle vælge den giftige kombination, skulle hun vælge Oliver, da han har den giftige rose. Men hun vælger så at vælge hendes partner, Rasmus. Så Caroline har ikke klaret sin mission. Men fordi at både Caroline og Josefine havde valgt Oliver om at få hans rose, skal han nu så vælge mellem de to piger, hvem han gerne vil give den til. Han vælger så at give den til Nicoline, hvorefter at Caroline afslører, at det er Oliver, som der havde den giftige rose, og derfor skal vi nu se, om det er Nicoline, der også har den giftige halskæde. Og hun har meget svært ved at åbne den her lille halskæde. Hun åbner så halskæden, og de ser jo så, at hun ikke har den giftige halskæde, så de er meget, meget lettede, inklusiv drengene, der er sindssygt lettet. Altså, we love the men supporting the women. Ja, så hun desværre har Caroline ikke klaret sin mission, så derfor rører hun desværre hjem til Danmark igen. Vi ser jo så også over på Simon, fordi det er jo hans partner, der er røget hjem. Og han virker ikke særlig ked af det, men jeg tror ærligt også, det er fordi, at han er måske en lille bitte smule lettet, har jeg lyst til at sige. Fordi nu skal han ikke gå og vælge imellem Anna og Caroline som hans partner. Og jeg tror måske hellere, han vil have Anna, fordi hun er måske en lille smule mere vældigt blandt de andre paradisoer, end Caroline var. Det er i hvert fald bare min teori, men inden ceremonien er slut, fortæller Rikke så også lige til Maja, Jasmin og Simon og Anna, at de ikke længere er et låst par, fordi de var jo låst i den her ceremoni. Så til næste par ceremoni, så er de ikke et låst par længere. Efter roseceremonien ser vi så Anna, hvor det klipper sådan lidt imellem, at hun sidder og snakker med mange forskellige paradisoer, både i den ene og i den anden gruppe, hvor hun fortæller, at hun gerne vil stå lidt hos dem. Hun står bare hos Simon, indtil det giver mening, og måske, du ved, Maja, hun siger også bare, at du kan bare rykke hen til os, og hun prøver at køre en backup i Karl, som hun ikke gider at have. Hun er rimelig overbevisende, fordi at, altså Oliver, han kommer bare right out the gate og siger sådan, at ja, hun stoler 100% på mig, og vi har 100% backup i hinanden. Hvilket jeg er ret overrasket over, at han bare overgav sig så hurtigt i forhold til, at hun står i den anden gruppe. Men hun er bare god til at lyve, så det er jo selvfølgelig også en fordel for Simon, hvis han skal have hende som partner. Det cutter så til, at Rasmus, der prøver at være lidt romantisk over for Maja, ved at sprede nogle rosenblade rundt på sengen, og du ved, ved indgangen, fordi han har haft lidt svært ved at komme ind under huden på Maja på det seksuelle plan, eller det romantiske plan, eller han vil beskrive det, så ikke i tvivl om, der er lukket for det kolde vand. Maja, hun synes jo bare, at det er bedårende på en eller anden måde. Hun ser ham jo som en lillebror, ikke? Altså hun ser jo ikke noget romantisk, eller der er ikke den der gnist imellem dem på den måde. Hun synes jo bare, det er lidt hyggeligt. Vi ser også Marius, der prøver at være lidt romantisk over for Jasmin. Han har så lavet et boblebad, og han har lavet rosenblad, han har lavet drinks og alt muligt, hvad han siger. Og jeg elsker bare mænd, der prøver at komme i seng med piger, hvor meget effort det ligger i det, især i starten af deres forhold. I'm eating it up, det er sgu meget cute. Og de får jo selvfølgelig også lov til at have sex i badekarret. Så all is good for Marius og Jasmin. Næste dag til morgenmaden får damerne et brev om, at de nu skal ud og møde de venter en brandvarm overraskelse til dem uden for hotellet. Så det vil jo nok betyde, at der kommer en ny fyr. Karl, han er ret skuffet, fordi han mener jo, at han er den brandvarme overraskelse, hver gang damerne ser ham. Varm overraskelse hver dag til pigerne. Jeg tror ikke, det bliver lige så overrasket, som det bliver hver dag, når det ser mig til morgenmad. Måden de møder den nye fyr er, at de skal male kroki, hvor han så ligger så halvnøgen på en lille puff, og så alle pigerne skal så tegne ham, hvor de så også samtidig kan spørge ham spørgsmål og lære ham bedre at kende. Fyren her hedder Oscar, og han virker simpelthen så cute. Han er sådan en rigtig morsdreng. Han snakker lidt på en måde, som sådan gamle mennesker snakker på, og det varmer mig så meget. Han virker super cute. Han er også super buff og træner rigtig meget. Hans inspiration var Burhan G i ham og Nicky J's musikvideo. Han er så buff, at jeg føler lidt, at hvis du puttede et post-it note på hans ryg, vil han ikke være able til at fjerne det, fordi hans arme er så tykke. Men igen, han virker sgu meget cute, ham, Oscar der. De spørger ham så også, om han godt kan lide udvalget. Han kan så bedst lide blondiner, fordi dem white jeans, you know, lægger mest mærke til Nicoline, fordi hun har blondt hår. Det skal jo være blondt og white. Sorry, den mener han nok ikke. Det var bare lige en observation eller noget. Efter de har malet kroki, har han så også et brev gemt til pigerne. I brevet står der, at der kommer til at være parceremoni i aften, og at Oscar skal jo selvfølgelig have en partner, som han skal frede sig med. Så pigerne skal nu individuelt, eller de skal iblandt dem vælge, hvem af Oscar han skal fredes med.
Og der er sgu ikke særlig meget diskussion her, fordi at den ene gruppe der, de trumfer jo over de andre, der det er 3 mod 2. De siger, at de ikke har lyst til at vælge Anna, fordi hun lige er kommet ind på hotellet, og de føler ikke, at hun skal ikke have en færre chance. Altså hun skal også have en færre chance med hendes partner, som hun lige har fået. Så derfor vil de gerne vælge Jasmin, også fordi det er en fucking god mulighed for at få Marius ud i en anden gruppe. Så Oscar bliver så derfor fredet med Jasmin. Og Jasmin er jo selvfølgelig ikke særlig glad, men altså, hvad fanden kunne hun gøre? Hun kunne jo ikke gøre noget. De har jo allerede valgt på forhånd, hvem der hun skal fredes med. I mellemtiden har drengene så deres drengedag. Og drengedag involverer jo smoothies, ifølge Karl i hvert fald. Jeg elsker smoothie. Så mange vitaminer og mineraler og sådan ting, antioxidanter til min hud og til min skønhed. Til middagen får de så quesadillas, som Rasmus mener er noget rigtig mandemad. Og der spørger Marius så drengene om, hvem der skal spille. Hvis der var en film, der blev lavet om dem, hvilken skuespiller så skulle spille dem. Kommer Karl så med det her svar. Pitt er helt klart en rigtig skuespiller til at spille mig i en film, fordi at han ser næsten lige så godt ud som mig. Han har også six-pack, og han har også chest, og så har han en mandlig udstråling. Altså, han kunne sagtens være mig i en film. Og der vil jeg bare sige, jeg elsker simpelthen, hvor delusional den her mand er. Altså, jeg kan ikke understrege, hvor meget jeg elsker, hvor delusional den her mand er. Det er simpelthen fantastisk tv. Jeg ved ikke, om han helt mener det, han siger, men det er kun guldkorn, der kommer ud af hans mund, så I love it. Efter middagen, så får de så lov til at se de her tegninger, som pigerne har lavet af Oscar croquis-style. Og nu, efter at have set deres kreative evner, kan man godt forstå, hvorfor de har meldt sig til et reality-program. Fordi at der er sgu ikke nogen Picasso gemt i nogen af de her damer. I hvert fald drengene får i hvert fald et meget forskroet blik på, hvordan han ser ud. De kommer så tilbage, pigerne her, og fortæller omkring deres date, og drengene får selvfølgelig lov til at møde Oscar. De fortæller, at de har været på croquis-male-date. Og min første tanke var bare, Rasmus ved ikke, hvad croquis betyder. But that's fine. De fortæller jo selvfølgelig også, at den dårlige nyhed med, at Jasmin er blevet fredet med Oscar. Og Marius er jo selvfølgelig ikke glad. Jasmin er jo heller ikke glad, men Marius er bare sådan, okay, jeg skal virkelig fucking ud og snakke med sig i dag, hvis jeg skal overleve den her parceremoni. Første tanke ved, at det er ham, der er blevet fredet, eller det er Jasmin, der er blevet fredet med den nye dreng, det er, at Marius har jo ikke særlig stor chance for at overleve den her. Chancen for at overleve den her er rimelig minimal, fordi de fleste piger står i den anden gruppe, og han har jo ikke tænkt sig selv hen til Anna, og så var sådan Simon, det var også nederen, så sådan, han har ikke særlig mange muligheder i den her situation. Efter ser vi så drengen vise Oscar rundt på hotellet, og der afslører Karl så til os, at han engang har været flyttemand. Jeg føler, han gør det nok mest for at virke mere nede på jorden, fordi han siger det her. Altså, jeg var også bare en flytmand engang, men nu flytter jeg bare penge til kontoen og damer på min... Damn. Altså, det er overhovedet ikke vigtigt for plotpointet her i episoden. Eller jo, ved du hvad? Det er super vigtigt. Alle Karl quotes er vigtige for plottet i min bog, okay? Marius skal jo så nu ud og tale sin sag om, hvordan han fanden skal overleve den her parceremoni. Og hans første og måske eneste chance, det er jo nok hos Nicoline. Så han trækker Nicolines side rigtig, rigtig mange gange i løbet af dagen. Og hans argument for, at han skal vælge hende frem for Karl, det er, at Karl og Maja jo kommer til at stå sammen i the long run. At senere hen kommer de til at smide Nicoline ud, og så vil Karl og Maja gerne stå sammen frem for Nicoline og Karl. Og jeg kan godt forstå Maja, så han kommer med det her argument, fordi han har ikke rigtig andet at argumentere for, at hun skal vælge ham frem for Karl. Til gengæld fatter jeg ikke rigtig de her argumenter, fordi at efter kommer Karl hen og skal ligesom forsvare sig selv om, hvorfor det er, selvfølgelig skal hun vælge mig, og ikke Marius, og det har ikke noget med mig og det der gør. Det er, at han ikke kommer med det argument, sådan, hvorfor fuck skulle hun vælge Marius frem for Karl? Fordi vi ved jo alle sammen godt, at Marius lige så snart, at han overlever parceremonien, vil han gå tilbage til Jasmin, og så vil han smide Nicoline ud med det bunds. Altså, det er jo obvious til os alle sammen, udover måske Karl. Hans største issue er bare at få Nicoline væk for dem, så hun ikke skal lytte til ham. Han prøver sådan, at du skal ikke lytte til, hvad de siger. De manipulerer dig, kommer ind i dit hoved, og du kommer for dårlige tanker. Så du skal ikke lytte til, hvad de siger. Bare sådan, altså, det er selvfølgelig rigtigt. Men hvorfor ikke komme med argumentet for, at Marius er en idiot, og man ikke skal stå ved ham? Man kan jo ikke stole på ham. Hun har stået med ham en gang, og der valgte han også at gå fra hende, fordi han hellere ville stå med Josefine. Ja, right.
Altså, jeg synes, det er virkelig, virkelig underligt. Jeg kan godt forstå Marius. Altså, jeg kan godt forstå ham, at han kommer med de her argumenter for Karl og Jasmin. Fordi det er virkelig det eneste argument, han har til Nicoline, for at hun skal smide Karl ud og vælge Marius frem for Karl. Det giver god mening. Men jeg forstår ikke, hvorfor at hun ikke selv er sådan, hvorfor fuck skulle jeg vælge Marius? Det giver ingen mening. Han går jo tilbage til Jasmin med det samme. Jeg kan jo ikke stole på ham overhovedet. Han har prøvet at smide mig ud en gang, han kommer til at smide mig ud igen. Men det er der ikke nogen, der kommer med. Der er ikke nogen, der kommer med det her argument. Karl kommer ikke med det her argument. Nicoline kommer ikke med det her argument. Der er ikke nogen, der kommer med det her argument. Og det synes jeg er så fucking weird. Altså Marius bliver ved med at bare trække hende til side og sådan her. Prøv at hun er en brik. Jeg skal fortælle hende, hvordan hun skal stå. Og det er mig og Karl, der rykker rundt med dem. De kommer til at stå sammen. Bla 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 bla. Og ja, det er måske rigtigt. Det er da måske rigtigt, at de på et tidspunkt gerne vil stå sammen. Men så kan hun da have en backup i en anden. Altså hun har der stadig masser af muligheder. Hendes backup skal da ikke være dig, Marius. Det ville være det dummeste for hende. Men han prøver bare at overtale Caroline til at gøre det. Og ved du hvad, det er fair nok. Jeg kan godt se pointen, men jeg håber ikke, at hans argument kommer til at trumfe igennem til hendes beslutning om, hvem hun skal vælge, om det skal være Karl eller Marius. Men i slutningen af afsnittet, så ser vi så ikke rigtig mere. Vi ved jo, at næste afsnit kommer til at være parceremoni, men jeg bliver så fucking stik-tosset, hvis hun kommer til at vælge Marius frem for Karl. Det kommer over til at være hendes død. Det vil være det dummeste. Også fordi jeg gerne vil se Karl på min skærm, men også fordi det bare vil være dumt for hendes afspil. Det giver jo ikke nogen fucking mening. Det er hele tiden snakker om, at de skal have Marius ud. Smid ham ud. Afsted. Så kommer Jasmin til at stå fucking elendigt derovre hos den nye dreng jo. Det var alt for afsnit 11. Igen, highlightet er jo som regel altid Karl. Jeg elsker hans quotes, mest fordi du er så fucking delusional. I fucking love it. Nå, til næste gang.